den her video, som vi bare filmer random. Det hedder Touch the Body Challenge. Og ja. Rigtig, ja, okay. Ja, okay. Skal bare gå i gang. Ja, og vi bruger nogle hættetrøjer. Og Sofie starter med at blive blind. Mit hår så lækkert ud. Har du allerede fundet nogen? Vi tager 3 ting. Hvis vi tager 3 ting i alt, eller hvad? Lækkert, ikke? Okay. Og så Du tager bare min finger. Ja. Okay, jeg skal lige finde på noget. Jeg kan ikke få vejret her. Okay. Nej, okay. Okay, er du klar? Ja. Sådan finger. Og... Eller fuck er det? Jeg ved det! Ikke. Hvad fuck er det? Ej, hvad fuck er det? Hey, hvad fuck? Okay, jeg synes finger. Er det sådan lige rundt om din armhule? Ja. Jeg vidste det. Der har jeg sådan noget fedt-agtigt. Ja, sådan Prøv at gøre sådan her. Prøv at tage sådan en finger, som skal til at sakse noget, så prøv at mærke sådan fedt. Okay, jeg har fået et point. Okay, ja. Okay, igen. Nej, men vi skifter nu. Skifter vi? Ja. Okay, godt, for jeg kan faktisk ikke få luft ind. Okay. Now it's my turn. Glem til at se, hvordan det her ser ud. Okay? Mm. Okay, Nej. kom med din finger. Vent nu. Vent i. Hold da. Der tager ikke bukserne af. Nej. Er det sådan... Når du bøjer din arm? Ja. Det her. Ja, det? Ja. Hvor er det lækkert. Troede jeg, han Jeg fik kan bare bukserne mærke af eller fedtet, sådan ikke? noget. Hvad? Troede jeg havde taget Nej, jeg bukserne af. troede, det var sådan der. Det var som om, du sådan gjorde noget med din tøj eller noget. Det er meget. Never mind. Mit hår ser lækkert ud, hva'? På cancerskæring. Okay. Nu skal jeg lige være kreativ her. Jeg har en god idé. Er du klar? Ja. Her er min finger. Okay. Du ved godt, jeg kan føle, hvor du tager min finger hen, ikke også? Okay. Altså på din krop sådan. Kan du mærke det? Nej, men jeg kan ligesom sådan, du er min højde, så jeg kan vide, om du tager i midten af din krop. Det hjælper mig. Fuck. Nå, er det sådan lige her? Nej. Prøv lige igen. Okay, det er her. Nej. Det er noget for dine fingre. Nej. Er det ikke? Nej. Er det ikke noget for din hånd? Nej. Er det ikke noget for din hånd? Nej. Det er din tær! Ja. Fik du mig til at røre din tær? Kom lige imellem de store nummer. Det føles altså også som din tær. Ja. Finger. Okay, jeg har en. Det var 2 hos dig. Ej, hvor smukt. It's magic. Vi ser dinosaurer. Vi skulle undre jer. Dinosaur-tv. Ja, okay. Jeg bliver blind. Lækkert, ikke? Er du klar? Nej. Okay, nå, giv mig. Ikke din tær. Det er vådt. Det er vådt. Er det bare? Det er vådt. Og se på dine fingre, der ikke er våd. Hvad er det? Fingeren er våd, det er vådt. Det er dine fingre, der er våd. Kom ind. Så er det ikke en mund, vel? Nej, jeg tager ikke dine fingre i munden. Hvad gætter du på? Øre. Ja. Det er dine fingre, der er våd. Ikke mine ører. Det kan være bare ørebukser. Okay, vi har 2 hver. Nu er den sidste. Tænd Nå, vi det kan ultimate. ikke begge to vinde den.
Og nu har jeg en god idé. Det er lille grænser. Nej, okay. Jeg laver et smukt ansigt her, ikke? Okay. Okay. Okay, you trick me? Ja. Hvad fuck? Er det din armhul igen, Karoline? Nej. Er det din armhul igen, Karoline? Det er bare sådan en blødt hud. Er det din hals? Nej. Ad. Er det din mave? Ja. Er det? Jeg prøver at få dig i navn. Er det din navle? Er det din mave, Karoline? Jeg prøvede at lave deller. Nå. Prøv at gøre sådan. Ikke fordi jeg ikke har deller, jeg har masser af deller. Squishy, squishy. Nej, okay. Jeg skal faktisk bare finde prit. Okay, jeg har en. Nej, mennesker. Okay, så kører vi. Det ser godt ud sådan her, ikke? Okay, men jeg skal lige... Og jeg kan ikke trække vejret herinde. Okay, kom med mine fingre. Dit øje vipper. Nej, det er det inde i dit øje. Ja. Au! Au! Jeg kan godt holde det ud. Fordi jeg tror ikke, du rørte mig næsten. Jeg kunne mærke noget vådt. Mit øje er altså vådt. Det føltes som noget gelé eller noget. Mit øje er også lavet cirka. Er det? Well, that's done for this video, guys. Like and baby, okay. Kærmænd. Hvad er den, du savrer? Hvordan kan de like, hvis du ikke vil have den komme på internettet? Like. Like for den, det, hvis du nogensinde stjæler min mobil. Jeg ved ikke, om den kommer på internettet. Kommer den på internettet? Det kom. Like, hvis I vil have den på internettet. Like, hvis I vil have den på internettet. Ja. Når den er på internettet. Jamen, den kommer jo ikke på internettet. Nå, men så kan de ikke like den. Like, hvis I vil have den på internettet. Okay.